velkommen til Bella Centeret. Jeg er Torben Hansen fra Slagelse Camping og Outdoor Center, og vi har taget en tur i Bella Centeret og vist vores 2013 nyheder inden for blandt andet Kaabe og Sprite og flere andre modeller. Her bag mig der står en Kaabe Hacienda 880, og den vil jeg gerne præsentere jer for. Hvis vi ser udvendigt på vognen, så er vognen i forhold til tidligere års modeller har fået en ret taglinje, så at man bedre kan have en stor tagmarkise monteret på vognen eller en almindelig posemarkise. Vognen er lavet og bygget med glatte plader, og den er udstyret med en heldækkende lysskinne på siden her, som fungerer som fortætlys. Der er naturligvis lysdæmper på fortætlyset, så man også kan lave hygge i fortættet med den. Ellers så vil jeg gerne præsentere vognen indenfor og invitere jer med en tur derind. Nu er vi så kommet ind i den her Kaabe Hacienda 880. Og inden for døren, der har vi, som i alle andre Kaaber stort set, en stor rundsidegruppe, hvor der er plads til masser af mennesker, og man kan selvfølgelig slå bordet ned og lave det til en soveafdeling. Når vi kommer herover af, der har vi køkkenet, og det er sådan i Haciendaen, at der har vi en induktionskogeplade, og vi har en gaskogeplade. Så har vi selvfølgelig det store komfur her, hvor der både er grill og det hele i. I det her tilfælde, der er køkkenet lavet med hvide låger, og det er, hvad man vælger. Der er en lille tillægspris på de hvide låger, og ellers så vil de være i træfarver, ligesom alt det andet interiør her. Over for køkkenet, der har vi det store køleskab, 190 liters, med separat fryser i toppen og køleskab her. I det her tilfælde, der er monteret mikroovn under køleskabet, som også er en mulighed. Her har vi beslaget til fjernsynet, til fladskærmen, og det kan drejes ud, så man kan se det både til den ene side, og man kan vende det til den anden side. Der er radio standard i en Kaabe Hacienda, og det er lavet med stort lydanlæg, så der sidder softbuffer i os og højttaler over det hele. I selve skabsrækken her har vi så et klædeskab herinde med hylder, og herinde har vi så bøjestangskab, som fungerer samtidig som tørreskab, så man kan hænge en våd jakke indenfor det. Under tørreskabet der er placeret fyret, som står hernede. Fyret trækker selvfølgelig centralvarmen, som er i hele vognen med radiator, og i gulvet det 4-strengede gulvvarmesystem, som man kan styre separat. På den anden side, ved siden af køkkenet, der har vi yderligere et bøjestangskab med masser af plads, og så supplerer vi med et hyldeskab mere. Det var køkkensektionen og opbevaring. Så kommer vi ned i soveafdelingen, og i det her tilfælde, der har vi en fritstående dobbeltseng, som står på tværs af vognen. Vi kan komme hele vejen rundt omkring sengen i vognen, så der er plads og mulighed, og så er det samtidig en bred seng. Så der er god plads og rigtig god sovekomfort her. På hver side af sengen har vi et lille sengebord, så der er til at sætte vægure, eller hvad man nu synes, der skal være her. Og så er der overskab henover. Så kommer vi ned i bagenden af vognen, og hvis vi kommer med herindenfor, så har vi først og fremmest et toilet, som er nemt at komme til. Vi har et håndvaskeskab, og så er der spejlskab heroppe over, så man også kan få sat lidt ting af vejen. Hylder her til lidt ekstra afsætningsplads. Så har vi brugsniche, der kan lukkes helt med skærmdør for, sådan så at man kan stå inde i en decideret lukket brugskabine, i stedet for at have et forhæng rundt om sig. Så alt i alt er der rigtig meget plads i den her vogn. Der er masser af gulvplads, der er masser af sideplads, og så er der en fantastisk seng. Så der skulle være rig mulighed for at holde en god ferie i sådan en vogn.